ankommet til Lalandia nede i Rødby Havn. Og vi bor derinde. Og vi bor på allerførste vej, så vi skal kun lige igennem derhen. Så er vi næsten om ved Aquadome. Så er vi inde i huset. Det er sådan, det er ikke så stort. Jeg tror næste gang der, så skal jeg lige have lidt større. Så er det. Lækker skråvæg. Og man skal møve sig op ad trappen. Det er ikke for store mennesker. Og først salen. Værelse. Soveværelse. Det var så hussturen, så pas godt på jer selv. Vi filmer igen senere. Var der? Hvor er gederne henne? Jeg så dem. Ja, de er vel gået i skyggen. Skal vi gå derind? Så du også kan filme dem? Nej, jeg skal ikke jogge gedelort. Bare så må du kigge ned. Jeg tror, de er dernede. Skal vi gå ind? Nej, de stanger og alt muligt. Du gør ej. Kan vi ikke alle sammen? Hvad med dig, mor? Hvad mener I? Mor, Skal du ind? Ja, jeg går derinde. vil du med, far? Nej, jeg går bare langs med at filme. Nej, du gør ikke. Ja, han er. Han er med. Nej, det er fordi, der er skovflåter. Ja. Hvor er I skræmmende. Ej, de trækker. Og man kan høre. Skal jeg gå med ind? Ja. Så kan jeg filme mor op under kjolen. Du er så klar. Her går jeg baglæns nu. Gør I også det? Er I ved at være der? For nu må du lige tage lidt tålmodigt. Der er sgu da ikke nogen dyr derinde. Jo, der er de her derinde. Nå. Wow. Jamen, det er ikke med. Jo. Det skulle da ikke en dyr. Det er sgu da ikke en ko. Nå, jeg går den her vej. Nå, nu skal vi se, om vi kan finde nogle får, som er geder. Får er lidt større end geder. Hvad har du? Jo, de kan stange og alt muligt. Og så kan de sige bøh. Deroppe der er Aquadome. Når vi alligevel går og kigger efter. Har du lige set nogle gevier, den der her? Se, der er nogen, der er kloge her. Ej, så er der små håndgranater. Altså, der er jo kraftedeme, der er jo de der knaldperler over det hele. Knaldperler, hvad for nogen? De der små lorte. Spejderhav. Se, der står en og kigger på os. Hvor? Derovre. Jeg løber lige om lidt langs. Ja. Jeg løber den hen til dig, og så stanger den hornene i dig. Jamen, det skulle da ikke undre nogen. De er sindssyge. Du er de der angst. Jo, prøv lige at se nogle horn, de har. Mor, Nå. stop.
Se, den nyder også solen. Mor, du er ikke med i flokken. Så ligger sådan fætter der. Skal vi gå over til Hvorfor? mor? Hej dig. Hej dig. Vil du sige hej? Se, nu stopper den med at tykke. Det kan den godt lide. Se, den nyder det. Så går vi videre til de andre, der ikke får skid for det. Er du gal? De synes også, det er pisse varmt. Øj, der er mange her. Øj, prøv lige at se nogle gevier, den har den der. Horn, eller hvad fanden det hedder. Se, Fui, det stinker. den der henne også der, Mor, kom lige. den står og skubber til de andre. Mor, kom lige. Hvad for en? Den der med de store horn. De ligger og sover. Hej dig. Jeg siger hej til den herovre. Hvorfor er de så tykke? Mor, der er en bag stenen. Skal vi gå derhen? Se, den vil kløs. Den kom lige hen til mig, ham her. Hvad, Vilas? Du tør lige at stå sådan. Ja. Mor, kom. Er det godt? Ja. Nå, så er det Østen. Er Tjivski? Hvad dog det? Mor, der var en, der blev pisse bange for mig. Mor, Nå. Skal vi... hvad fanden, der er en ged på stenen. Jamen, der er en kæleged. Hvor mærkeligt med den grå, den gik direkte hen til. Se. Mor, se den der. Mærkeligt, at du ikke flygtede. Jeg snakker, at det bliver så fældig af hende. Vi har ikke noget til. Fra fældig ude. Ja, det må den også gerne. Hvad så? Hvad så? Se. De er alle sammen lige ved kælen. Mor, hvad er det? Hvad er det? Far og mor er bange for geden. Ej, det er sgu ikke. Så er der udendørs paddel, indendørs paddel. Men vi er ikke paddelsbattende med, så... Nå, vi filmer om lidt igen. Skal vi ind i morgen? Der er workshop. Skulle vi ind i sal 2? Fra etteren... Var det ikke etteren? Jeg ved ikke. Må du lige hurtigt skubbe på dig? Ja, den har vi set. Jeg skal lige i butik. Nu skal du i butik. Ej, vi venter lige. Vi skal lige rundt. Ja, vi går om ved Aquadome der har de tonsvis. Og købmanden. Hvad? Nå, trøjen. Er der kjoler der? Ja. Det ved jeg ikke. Vi skal i hvert fald først ud af henne. Nej, der ved om vi sådan. Vi kan gå ned og kigge der på de der dykkerbriller. Ja. Skal vi se, om vi kan vende en kort pæk? Prøv at se på Scott Bros på TikTok. Dårligt. Vi lige prøve at gå igennem, fordi det ser ud som om vi har lavet om. Det har de.
Der er, hvad er det? Beerpong, Lucky Pong. Pong. Skal vi prøve det? Det er jo godt. Det er sådan noget bokse. Ultimate boxing. Nej, kom på se. Basketball. Ja, du skal have handsker på. Hold da kæft. Jeg synes, at det er blevet større. Det er det også. Ja, de har taget det her med, hvor de... ja, hvor der er scenen. Ja. For det varmt, mand. Ej, så kan du huske den, der kan være dårlig. Du kan lige det her. Du skal herom alligevel. Ja, hvad er det der? Og det er hvor man skal skyde. Og der kommer rigtig mange sjove ting. Og jeg er kæmpe ATV'er, Vilas. Er det der? Nå, Bjørn Borg. Har vi... Ja. Nå, vi skal lige kigge på noget dykkerballer. Jeg vandt dem her. Er selvfølgelig i blå. Det er bare Bjørn Borg, Arena. Intet Under Armour, så jeg må sgu vente til jeg kommer til Polen. Og vi filmer igen om det. Så blev der købt solbriller. Restaurant Bambino. Lille Vegas. Skal vi lige over se. Skal der de have fjernet skibakken? Nej, det er fordi der er kommet cirkusshow her i stedet for. Ja. Bare lige se om jeg kan finde træningscenteret. Minigolf. Ja. Ja, jeg tror det er her. Jeg tror det er deroppe. Vi kan lige prøve at gå derop bagefter. Vi kan lige prøve at gå derop bagefter. Går vi ind i hallen? Ja. Ej, der er bordtennis også. Prøv lige at se. Det er godt, der ikke er myrer. De har sat en myrelukket ud. Ej. Nå, lad os lige prøve at gå op i centret. Prøv at se. Ja. Er det her? Ja. Nå, der er låst. Det er fint nok til mig, det her. Er det fint? Ja. Så skal vi også se, hvad kilo de har.
28. 20. Nå, 28 er det højeste. Skal vi gå ned? Det sagde til mig med lille. Nå. Nå, vi vender tilbage. Nå, så bliver der bestilt bowlingbane, så filmer vi lidt derfra i aften også. Det var klokken 19. Der var lige en enkelt bane tilbage. Så det skal nok blive hyggeligt. Nå, så skal bassen op og hoppe. Vilas, prøv lige at vente her. Det er fint. Han vejer 70,5. Han er lige vejet, så. Vilas, kan du prøve at vende dig helt rundt, inden hun hæver den?
Dollermand, du skal hoppe. Du skal hoppe. Hej, far. Jeg hopper sgu da. Jeg spænder i ærmen. Gør du det? Det går lige gennem min ben. Men du skal også hoppe. Ej. Du ligner en kæmpe baby. Hold kæft. Du gynger for meget. Du skal hoppe. Sådan. Helt op og ramme taget. Er du sindssyg? Det kilder alt det rigtige sted. Kan du få den her i sådan, det drejer rundt? Nej.